En af de måder, verden kan gå under på, er på grund af en supervulkan. En supervulkan er en vulkan, der laver et kæmpe vulkanudbrud, som overstiger hele 1000 kubikmeter. Når en supervulkan går i udbrud, vil den sprede aske, lava og gas ud over hele kloden. En supervulkan er ikke et bjerg, som andre vulkaner. De kan ikke ses på samme måde, da de er under jorden. Når de går i udbrud, kommer der ekstreme mængder af magma, som er materialer fra jorden, op i luften. De materialer vil senere sprede sig over store områder. Når de store mængder magma kommer op i luften, kan jordoverfladen ikke holde til det, så jordoverfladen falder sammen. Kraterne efter jorden er faldet sammen, den kan fylde tusindvis af kvadratkilometer. Den aske og gas, der kommer op og dækker for solen, kan vare i lang tid, og derfor kan solen ikke give varme, så den kan forårsage en lille istid. En supervulkan går i udbrud cirka hvert 60.000 til 100.000 år. De krater, supervulkanen danner, kan ses i millioner af år. Man kan ikke forhindre en supervulkan i at gå i udbrud, og man kan ikke forudse, hvornår en supervulkan vil gå i udbrud, da man aldrig i moderne tid har set et supervulkan gå i udbrud. Hermed kan man heller ikke tegn på kommende udbrud. Hvis man skulle gøre noget mod et udbrud, skulle man lave underjordiske gange midt inde i nogle bjerge og bo der. Luften vil være forurenet af aske og gas, så man ville skulle finde ud af at filtrere den giftige ilt ud af ilten. Eller tage en masse ilt med derned. Man ville umuligt kunne redde alle mennesker på hele jorden, så dette projekt vil man næsten umuligt at lave. Men er det ikke forsøget værd?